Vi er med bag disken i Pizza Delicato i Odense. Abdul er ved at skære skiver til en kebabrulle. Jeg vil gerne have en vegansk pizza. Imens hans kollega gør klar til en pizza nummer 31, som Elisabeth har bestilt. Et umiddelbart helt almindeligt billede fra et helt almindeligt pizzeria på en hverdag i Odense. Og så alligevel ikke. For Elisabeths pizza nummer 31 er en af tæt på 20 veganske fastfoodretter, men i dag kan bestille hos Delicato. Vi sælger burger, vi sælger pizza, vi sælger noget shawarma, og så sælger vi pastaretter. Så tænkte vi, at ligesom vi har det der udvalg af det almindelige mad, vi vil gerne have også, at vi har det samme udvalg af vegansk mad. Jeg synes, maden er virkelig god her. Altså, den kan virkelig noget, og det er 100 gange bedre end mange andre pizzerier, jeg har fået pizza fra, og pastaretter. Det kan virkelig noget. Så er din veganske pizza klar. Siger Elisabeth, der blot er en af flere og flere unge, der har valgt at leve vegansk. Noget, der betyder, at hun helt har valgt kød og andre animalske fødevarer fra. Jeg har valgt det af den grund, at jeg kan simpelthen ikke lide at spise dyr. Jeg synes, dyr er venner. Så det er faktisk den største grund. Hvor længe har du levet på den? Jamen, i 5 år har jeg ligesom kaldt mig veganer. Og før det har det været sådan lidt bestemte dyr, jeg faktisk har spist, og dyr, jeg har fravalgt. Så i mange år har jeg kun spist kylling og fisk før det. Og så behøver Elisabeth ikke nøjes med en pizzaslice, hvis hun får lyst til at spise vegansk ude i byen. Hos Café Cosmos i Odense Centrum er der udelukkende vegansk og økologisk mad og drikke på menuen. Der er en stigende interesse, og det, der er dejligt ved det her sted, det er, at det er alle typer mennesker, alle aldre, som kommer herind. Og der kan vi se, at det er også herre og fru Danmark, som man kalder det, som gerne lige vil prøve det af, fordi at de har hørt om det. Og der kan vi se, at der er en stor stigning. Vi troede i starten, at det kun var meget ungebaseret, men faktisk har det vist sig, at måske en stor del af vores kunde, eller vores gæster, er også oppe i alderen. Og det er dejligt at se. Fortæller Henrik Camilo, der var med til at starte Café Cosmos for nu 3 år siden. Vi gerne vil prøve at vise, at man kan lave sådan en forretning, som både er økologisk og vegansk, og også er baseret på en form for kooperativ og med flad struktur. Og vise, at det godt kan lade sig gøre, at vi kan skabe nogle forretninger, som også er bæredygtige helt igennem. Og det er vigtigt for os at vise det og gøre det ved at være et eksempel for det. Der er selvfølgelig flere grunde til, at man vælger at leve vegansk. Og i en analyse foretaget af supermarkedskæden Coop i 2019, fremhæves både sundhed og dyrevelfærd, men også en stigende bevidsthed, især blandt unge, om den animalske fødevareproduktions betydning for miljø- og klimaforandringer. Men det er stigende, fordi det er blandt den unge gruppe, det især vokser, og blandt de unge er motivet primært klima og miljø. Så det er klart primært på grund af, at en masse unge er blevet meget engageret i vores klode fremtiden, klimaforandringerne, men jo også miljø, regnskov, der bliver ryddet, dyrearter, der forsvinder fra jordens overflade, vandforurening, vandforbrug. Der er mange miljøaspekter af det her ud over klima. Så der er en stor bevidsthed blandt det, blandt mange unge, som så føler, at de kan være med til at gøre en forskel ved selv at tage gaflen og kniven i egen hånd. Fortæller Rune Christoffer Dragsdal fra Dansk Vegetarisk Forening, hvor man også oplever den stigende interesse for veganske og vegetariske plantebaserede fødevarer i disse år. I dag kan man købe de såkaldte veggie-produkter i de fleste supermarkeder. Og ifølge Coops analyseenhed, så steg salget af veganske produkter i Coops butikker med 19% fra 2018 til 2019. Jeg kan mærke en stor forskel fra 5 år tilbage, da jeg startede med at være veganer. Altså alle butikker har et eller andet omfang af det, både i form af pålæg og altså falsk kød. Og så er der jo is og
havredrik, og altså der er alt alle steder nu, så det er en stor udvikling. I 2014, der var der stadig, det var primært i helsekostforretninger, og så et begrænset udbud i Irma, og så råbte vi Coop op i pressen. Vi startede med dem, fordi de havde lige lavet et madmanifest om fremtidens mad. Der stod ikke et ord om det her med planter kontra det animalske. Så vi lavede noget pressemeddelelse og fik noget opmærksomhed på det i pressen, og så sagde Coop, okay, kom til et møde, så ser vi på, vi kan se på nogle, prøve nogle flere produkter af på hylderne. Og så kom vi til det møde, og på baggrund af det, så sagde de, giv os en liste over nogle produkter, så prøver vi dem af. Og det var faktisk sådan, det startede. Det var, fordi markedet ikke havde opdaget en efterspørgsel, der faktisk hele tiden havde været der. Og det er i sig selv en pointe, der også er vigtigt at huske på her. Det er ikke kun fordi, det ligefrem eksploderer. Der er en stigning i vegetarer og fleksitarer. Men det er ikke kun derfor, at man mærker en forandring nu i udbuddet ude i samfundet. Der har hele tiden været en masse danskere, som gerne ville spise mere varieret, gerne ville spise mere grønt. Men muligheden var der bare ikke fast. Der var ikke særlig mange alternativer nede i frostdisken i supermarkederne, og heller ikke på restauranterne. Så det handler ikke kun om, at folk har fået en øget bevidsthed. Det handler også om, at nu hvor der er flere, der har fået den bevidsthed, så stiger udbuddet, og så er der mange, som også for 20 år siden ville have valgt det grønne, hvis det var der, som nu får mulighed for at vælge det. Så noget af det handler også om erhvervslivet, og detailhandlen har turde sats på det og begynder at give mere plads. Men hvis man kigger ned på et typisk supermarked i dag, så vil man stadig se, at der er godt nok mange montre med kødprodukter, og stadig ret lidt med det plantebaserede. Så detailhandlen har en kæmpe ansvar, hvis det her virkelig skal rykke noget. Det anslås, at omkring 140.000 danskere prøver at leve vegansk uden at bruge animalske fødevarer. Og hos Dansk Vegetarisk Forening er man overbevist om, at det overvejende er de såkaldte fleksitarer, altså forbrugere, der også en gang imellem spiser kød, der har været med til at skabe den relativt store stigning i salget af veggieprodukter. Men også at det er udbyderne af fødevarer, især detailhandlen, der har et stort ansvar, hvis man skal videre med en udvikling, der også gavner både folkesundheden, men også miljø- og klimaudfordringer. Folk skal have en hjælpende hånd i det daglige. Vi tror rigtig meget på det med de offentlige køkkener, og i det hele taget arbejdspladser, kantiner, og så også restauranter, men man kan sige alle de steder, hvor folk spiser noget, og maden bliver serveret for dem. Det gælder jo også højskoler, efterskoler, altså, men alle de steder, hvor maden bliver lavet for dig, der har du en chance for at blive vendet til noget nyt. Og det kan være en hjælpende hånd, som så kan inspirere flere danskere til os selv at gå hjem og prøve kræfter med det her bagefter. Og dermed kan der så være flere, der tør prøve det i detailhandlen bagefter, fordi de smagte en eller anden spændende bælfrugt, en eller anden ny grøntsagstype ret i deres kantine. Selvom der aktuelt er en bevægelse hen imod at erstatte de animalske fødevarer med mere plantebaseret kost, så er der også langt igen. Måske meget godt illustreret af, at selvom flere restauranter i dag har en enkelt vegetarisk og vegansk ret på menuen, så er det en by som Odense, kun Café Kosmos, der er 100% vegansk og økologisk. Jeg tror, det vil være støt stigende. Altså, det er ikke et fænomen, der er kommet for at gå væk. Det er et fænomen, der er kommet for at stige. Og man kan se det, at i alt det, der bliver snakket om ny grøn politik og ting og sager, der har det jo meget fokus, og vi kan se, at der bliver givet flere penge til at lave nye forskellige produkter fra regeringens side også, og andre steder. Så, og man kan også se, at selv de store spillere går ind og begynder at lave noget plantebaseret, som selv som Arne og Danish Crown, tror jeg også, er hoppet med på den. Så på den måde kan vi se, at der, hvor der også er penge i det, og der begynder man også at lave en forandring. Så jeg tror, det er kommet for at blive, og det vil stige og stige og stige. Siger Henrik Camillo, der sandsynligvis også efter interviewet blev optaget i september måned, kan finde mere vegansk optimisme i det seneste klimapolitiske udspil fra regeringen, hvor man blandt meget andet også foreslår kødfri dage i offentlige kantiner. Vi bliver jo egentlig bedt om som forbrugere at træffe utrolig mange valg til daglig. Enormt mange valg om alle mulige bæredygtige, rigtige, etiske, sunde valg. Og de fleste mennesker bliver stresset over det. De magter det ikke i dagligdagen. Så der skal man have en hjælpende hånd til at blive inspireret til de valg. Så får man nemmere ved at træffe dem også i praksis. Så det, altså det er igen fordi, vi kan sagtens have en tredjedel af befolkningen, der drøner derud af og spiser meget mere plantebaseret. Men det er jo slet ikke nok. Hvis vi skal have i hvert fald den næste tredjedel af befolkningen med, så skal det være nemt. Og så kan det være den sidste tredjedel, de følger med, når alle de andre gør det.
Søren, så er din veganske pizza klar. Tak.